Kast i stemning. Dannebrog til tops i dagstængerne. Og det er ekstra dejligt, oven på 2 år med corona, at aktiviteterne så er tilbage i fuld omfang. Alt er, som det skal være. Optog, taler, underholdning. Netop som et godt årsmøde skal være. Mottoet for jeres årsmøde i år er Sydslesvig, mit valg. Jeg synes, det er et godt motto, for det siger præcis noget om jer som mindretal. At være dansksindet syd for grænsen er et helt andet valg, end de mange valg, vi skal foretage hver dag. Jeres valg er med til at definere jer som mennesker, er med til at give identitet. I har valgt et dansk sindelagskultur, selvom I til daglige lever i et tysk flertalskultur. I fører en arv videre fra generation til generation. En arv med dansk sprog og dansk kultur. Det er jeg og mange andre både rørt og imponeret over. Da jeg kørte mod grænsen, havde jeg følelser, som var lidt modrettet fra Grindsted og så herned til Flensborg. For det første så var jeg glad og opstemt. Jeg har haft den fornøjelse at være gæst ved årsmøderne mange gange, så jeg vidste sådan set godt, hvad jeg havde ventet. Men jeg havde også en lille stik i hjertet. Det er sådan, at jeg har valgt ikke at stille op til næste folketingsvalg, så det er altså sidste gang, at jeg har mulighed for at tale til jer på vegne af Folketinget. Det er lidt vedmodigt. Og jeg kommer til, ved jeg, at savne den stærke følelse af samhørighed, jeg føler altid, når jeg er sammen med jer her ved årsmøderne. Men jeg er også ramt af en anden stemning undervejs. En stemning, som blev fremkaldt af den tragiske situation, vi har i Ukraine. Rusland har angrebet sin nabo, og det er jo faktisk kun ganske kort flyvetur herfra. Og nu er vi i den situation, at nu er der krig igen i Europa. Men vi er glade for alle sammen, tror jeg, at de vestlige lande har valgt at stå sammen og ganske kraftigt fordømme, hvad der er sket. For det her er ikke kun en krig mellem 2 lande. Det er også en krig, hvor Rusland angriber de helt grundlæggende værdier, vi har i det frie samfund. Demokrati, frihed og national selvbestemmelse. Og man skal huske på, at med den krig, så har Rusland sat den internationale verdensorden ud af kraft. En orden, hvor vi netop beder nationerne om at tale sig til rette om uenigheder, i stedet for at gribe til våben. Og vi bliver med krigen mindet om, at flertalskultur kan være en sprængfarlig blanding, hvor hensynet til mindretallet kan bruges som en alibi for at gå i krig. Og det har